Hej, det er den fine hjort, Jotta, som den hedder på norsk. Og nu skal vi så se, hvad der skal ske med den. Åh nej, en pistol. Ja. Lige midt i hjertet. Nu. Nu faldt hjorten. Lad os løbe hen og se, hvad der skete. Hvor den... Åh nej, den er blevet skudt. Lige der. Hjorten er jo død. Ja, slut for hjorteprogrammet.